Hvis du bruger MailChimp til at udsende nyhedsbreve, så er du rigtig heldig, fordi så kan du nemlig få deltagernes mailadresser direkte over i din nyhedsbrevsliste i forbindelse med de konkurrencer, du udskriver på Facebook. Du skal sørge for at være logget ind på MailChimp og på BeSocial Cloud inden under den skabelon, du bruger til din konkurrence, for at kunne opsætte det her. Start med at klikke på MailChimp under integration her. Du vil se, at den nu spørger om det, der hedder en API-nøgle, og det skal systemet bruge for at få adgang til din MailChimp-konto. Så hvad du gør nu er, at du går ind under MailChimp herinde, og så under dine kontoindstillinger, det der hedder Account Settings her, der klikker du på Extras og API Keys her. Klik herefter på Create a Key, og så vil du se, at der er oprettet en ny nøgle på den dato, du sidder med lige nu. Kald den eventuelt for konkurrencemodul under label, bare for din egen overskueligheds skyld. Og så tager du og kopierer den. Tryk Ctrl-C eller Command-C, afhængig af om du sidder på Windows eller Mac. Gå over i clouden igen, og indsæt nøglen her. Så klikker du på næste. Nu spørger systemet altså, fordi den har adgang til din MailChimp-konto, hvad for en af dine maillister, at e-mailadressen skal ryge ind på. Her der er det en konkurrence for BeSocial, så vil vi gerne have dem til at ryge ind på BeSocials nyhedsbrev. Herefter klikker jeg på næste. Systemet skal nu vide, hvad for et felt det er, der indeholder den mailadresse, der skal overføres til MailChimp. Og da du har et felt, der hedder mailadresser, så er det sandsynligvis det, du skal bruge. Der er jo ikke nogen mening med at få folks telefonnummer over på din mailliste, så du vælger bare mailadresse og klikker gem. Nu er det faktisk opsat sådan, at når folk deltager, så ryger deres mailadresser automatisk over på listen over i MailChimp, ligesom hvis de havde tilmeldt sig aktivt til dit nyhedsbrev.